Hey guys, velkommen til den her video, hvor Flypar Yacht skal i vandet. Det sker i den her video. Det sker først senere, fordi allerførst så skal vi altså lige i gang med at bundmale den, og vi skal have den poleret og sådan nogle ting, inden den er klar. Så skal vi have en fragtmand, der kommer på et eller andet tidspunkt og løfter den op på en lastvogn og kører den hele vejen ud til havnen, hvor min far han får den leveret. Så håber vi altså, at den kan sejle. Vi glæder os. Jeg håber, I gider se med. Nå guys, jeg venter på, at der kommer nogen fra crewet og hjælper. Det sætter stor pris på, at Tobi kommer helt fra Aalborg. Og Nadja kommer helt ned fra Sydsjælland, fordi at de vil hjælpe med at polere Flypar Yacht i dag. I morgen kommer min far og hjælper, så heldigvis er der nogen, der lige tropper op her og hjælper med det her projekt, der er lige lidt vildere, end jeg havde regnet med. Men til gengæld så bliver det rigtig fedt, for den skal i vandet i år. Er jeg god? God? Ja. Sådan skal det være. Udover alle vores problemer. Nå ja, nu glemte jeg at tænde for musikken. Det er vores problemer. Prøv lige at se, hvad sådan noget du laver noget, så vi husker at få det med i video. Okay. Hårdt arbejdende team her, der er i gang med Flypar Yacht. Hvad med dig, Tops? Ja. Vi er alle sammen meget trætte på vores arme, så vi kan ikke engang holde dem. Så trætte er vi, mand. Og du ligner bare en smøk. Ja, jeg ligner en smøk. Det er bundmaling hernede. Vi er næsten færdige med at tage bundmaling af. Og lige om lidt er vi færdige med at polere. Hva? Det er så meget af det jo heller ikke, der skal poleres. Altså, jeg har fået maling i øjnene. Ved man, om det er svært at se noget. Men det er sikkert kun mig, der er bedst ret. Du er under frisk. Ja. Ja. Nå, men vi knipser med fingre, og så er vi færdige. Nå, pis. Virker det? Ja. Så den er bedre. Ja, lige så god som den til 500. Ja, det er jo det vigtigste. Ja. Ja, det er et hårdt arbejde, men nogen skal jo gøre det. Det er så langt, vi nåede. Og det er langt, kan jeg godt fortælle. Så, ej, mand, det er hårdt. Og jeg ser herinde under, der er vi heller ikke værdige. Skal vi til at male bunden, der bruger vi noget Hempel Light Primer. Og det er altså 2,5 liter, siger de der her. Hmm, det er der så ikke. Der er 1,5 liter, og så er der 0,75 ærter, og den skal blandes 1-2. Men vi må håbe, det rækker, fordi det er det, vi har. To af dem. Fra skrot til slot. Flypar Yacht. Det tror jeg godt, man kan. Så bliver vi færdige med første gang. Ja. Undmaling, du. Kæft, mand. Der er lang vej nu, vil jeg lige sige. Hvor lang tid brugte vi på det? Det ved jeg sgu ikke. Jeg ved det ikke, men lang tid. Ja. Men det ser anderledes ud, når den er blevet hvid. Og det er kun første gang, så skal den i hvert fald have en gang lightprimer til. Og så skal den have bundmaling. Jeg var helt sikkert ikke klar over, at det her var sådan en stor opgave. Den bliver klogere hele livet. Nu skal den bare have en gang lightprimer mere. Og måske en til, og så to gange bundmaling, så er den altså klar til at komme i vandet. Glæder I jer lige så meget, som jeg gør? Det bliver godt nok pænt. Så er vi nået færdige med lightprimer, det vil sige, vi mangler lige det sidste hjørne, vi er i gang med at male nu. Ej, hvor er det dejligt varmt. Var jeg heldig med vejret at male i det her vejr, fordi så tørrer det meget hurtigere. Jeg blev nødt til at sige, at jeg var ikke klar over, hvor stor en opgave det var at bundmale det her Flypar Yacht skib. Hold da op, mand. 28 fod krasset af med en hydratisk skraber og bagefter slæbet. For så give den en hel masse gange grundmaling, to komponent epoxy. Og så i morgen skulle vi gerne starte med at give den blå bundmaling. Så om nogle dage, så kan den faktisk komme i vandet. Men learning to myself. Næste gang kan det godt være, at man, hvis man skal helt ind til bunden, som jeg har det med, fordi jeg gerne vil lave tingene ordentligt, så en sandblæser kan man lege en speciel ind til det. Det er nok vejen frem, eller få nogen til at gøre det. Det har været en hård en, det her. Virkelig blevet træt af det, men
Ja, det er vildt nok. Jeg glæder mig. Fly by yard. Har vi lige sat et stykke tape på igen hele vejen, fordi nu skal vi til at male bundmaling her. Og det er faktisk lidt svært at få den her til at sidde lige hvor den anden sad. Hvis man bare lige kunne have sådan en negls tykkelse, så malingen røg derind under, så ville det være pænere, men det kan jeg ikke. Og så går vi i gang med at male bundmaling, og den har vi så faktisk også købt i lysegrå, fordi det synes vi faktisk var meget pænere end det blå. Og nu når vi har taget af, kan vi starte forfra. Og nu har vi valgt at sige, at det er bundmalingen, der prøver at være altså den her fra Biltema. Så ser vi, hvor god den er. Det var for noget billigere. Og den kan holde til 25 knop, og det burde være rigeligt til, hvad vi kommer til at sejle. Så lad os se. Er det svært at se? Men helt hvid er den ikke. Der står også noget grå, men det er stadig pænt. Det er lyst. Heller lyst end mørkt, tror jeg. Wow, mand. Det ser godt nok vildt ud, det her. Jeg ved ikke, hvor mange timer, der er brugt på det her efterhånden, men vi har holdt op med at tælle. Men nu er den der hele vejen rundt, og der er selvfølgelig en udfordring, fordi de der klodser, den står på, der kan vi ikke komme til at male. Man kan ikke vippe båden, den er for stor og for tung. Jeg havde lige håbet på, at man kunne lige have vippet en lille smule, så man kunne komme ind, men det kan vi ikke. Så derfor, når den bliver løftet op med kranen, så må vi altså lige male den der, så kan den nå at tørre på vej ud i havnen. Og så bliver det ikke bedre end det. Så må vi sætte de der stolper et andet sted til næste år. Vi har det originale stativ her, som lige skal fikses. Så bruger vi det til næste år, i stedet for det her. Så skal de have noget sort maling, noget drevmaling til drevet. Så er vi, og en gang bundmaling, så er vi færdige. Næste år sparer jeg sammen. Og næste år skulle det gerne være nemt, fordi der skulle egentlig bare lige hurtigt slives over, så en gang bundmaling. Men lad os nu se. Vi har det med at blive overrasket hele tiden med den her båd. Nå, lad os lige se at rydde op lidt her, så vi kan komme igen i morgen. Og arbejde videre. Selvom du ryddede op, så rydder du stadig ikke. Men båden den er altså klar. Vi er færdige med at male bundmaling for i år. Der er selvfølgelig de steder, hvor den er klodset op. Der har vi jo nogle udfordringer, men sådan er det jo altid som både her. Så vi kom til at male lidt her. Det tager vi lige af med noget. Men altså, vi er færdige. Og tænk, hvor sindssygt det er. Tænk engang. Jeg er glad for, at vi ikke malede en blå. Hvid havde været nok perfekt, men den her, den er lidt grålig. Så længe den bare er lys. Gav, hvor ser det nu irriterende ud de steder, hvor at klistermærkerne de har fået nogle hakker igennem tiden. Men det kan jeg altså ikke lige lave om nu. Lige nu vil jeg bare gerne have den i vandet. Og det ved jeg. Det vil min far også meget gerne, og Galo har han rykket meget nu. Ja, men som sagt flere gange. Jeg var ikke lige klar over, hvad det var, jeg gik ind til med den her bundmaling. Men det er jeg styr på nu. Ja, vi måtte jo hente et nyt batteri, ikke? Så det andet batteri, jeg kører til Fly by Yard, og jeg har stadig ikke været ude at sejle nu. Og sådan en batteri er altså halvdyr, men nu skal I se her. Jeg valgte alligevel den billige løsning. Øj, men hvor er det tungt det her. Marinebatteri. Det er ikke det fedeste batteri i hele verden, men nu har jeg et batteri, og jeg manglede et. Så nu prøver vi det her. Der er desværre syre i. Jeg troede, det var et gelbatteri, når det var marine, men det er det altså ikke. Øj, hvor er det tungt. Jeg ved ikke, om jeg fulgte med, dengang jeg lavede den trappe, men den her, den er altså ved at give efter. Den knækker og brager, når jeg går på den, så jeg tænker, den har heller ikke så lejligt igen, så det passer fint med at få båden i vandet. Så skal vi bare lige trylle det der batteri dernede. Den der boks skal ned først, og så skal batteriet ned. Eller også var det noget med, at jeg tog det ned samtidig. Men jeg havde jo Mohammed til at hjælpe mig, og nu skal jeg selv gøre det, og det ser bare tungt ud. Jeg bliver helt træt. Heldigvis kan jeg ikke filme det. Heldigvis kan jeg ikke filme det, fordi jeg har ingen holder med til telefonen, så I behøver ikke at se, at jeg står og laver alt muligt dumt. Vi gør det bare. Det er smart, så piller man dem her, så finder man, at der overhovedet ikke engang er en skrue med. Så billigt er det. Og hvis jeg kender det ret, så er det sikkert et andet åndssvagt specielt gevind. Så det må jeg lige finde ud af. Men nu skal jeg først løfte det ned. Wow. Ja, det var ikke så slemt. Dem der tænker jeg faktisk, at jeg skal have nogle plus og minus på hen til batteriladeren, som sidder der. Den har tre udgange. Og lige nu har jeg bare sat de her klemting på, men der skal også sættes noget fast på.
sådan så batterilæreren kan lade de forskellige batterier. Ja, sådan det. Og så kommer lige låg på, og så bliver den spændt fast, ikke? Okay, heldet følger de tosser. Der var to møtrikker på den der, og de passer på her. Så vi skal lige have slået dem dernede over og skruet fast, og så skal lige lave nogle ledninger til den. Så er der lidt heldig. Ja, jeg mangler sgu lige noget til laderen. Jeg skal have nogle kabelsko, der passer ned over de der 8 mm bolte. Før jeg lige kan skrue batteriet helt fast. I mellemtiden så skifter jeg altså lige det her gamle benzinslange til lidt mere moderne. Til gengæld kunne jeg altså ikke få det gennemsigtigt. Og det kan jo selvfølgelig godt være irriterende, hvis man ligger på vandet, og ikke kan starte med, ikke kan se, der løber benzin igennem. Men jeg kunne altså ikke lige få det nogen steder. Så nu må jeg altså nøjes med noget helt sort. Men ellers så tror jeg altså, vi er ved at være der. Ej, hvor det irriterende, at jeg ikke lige havde kabelsko til det, og så kunne lave det færdigt i dag. Nå, men det bliver straks i morgen tidlig, så henter jeg så nogen. Yes, nu skal I høre her. Jeg har lige en update på det her batteri, som I kan se her. Og det viser sig, at det batteri, jeg har købt, selvom der stod marine batteri, er et syrebatteri. Det er ikke et, hvor det har gel i, og det er altså det bedste. Et AGM-batteri holder mange flere år, og selvfølgelig er det lidt dyrere. Men i og med, I ved, hvor mange batterier jeg har brændt af, uden båden har været ude, fordi det har været syrebatterier, så er vi nede i Biltema og bytte til det rigtige AGM-batteri. Helt uden problemer. Super lækkert. Og det, jeg så vil gøre nu, det er, at jeg skal sætte nogle ledninger på over til min lader. Jeg købte jo den her lader herinde, som er meget bedre. Og lige nu, der ligger sådan nogle midlertidige ledninger over til at lade batterierne. Men det skal jeg altså have monteret det over på batteripolerne. Og der er simpelthen så mange ledninger i forvejen. Men det skal jeg altså have gjort. Og det skal være en ordentlig kvadrat, fordi vi kan lade op med 30 ampere med den her lader. Så det har jeg købt. Og så har jeg købt nogle kabelsko i det gule. Men jeg har tænkt mig at lade dem, fordi det her med bare at bruge den her klemtang, det holder ikke. Som altid, så bliver projektet lige lidt større, end man lige har regnet. Men til gengæld, så bliver det rigtig godt. Og så har jeg købt de der. Og så dropper jeg klippen med den her tank, men så sætter jeg lidt krympeflex på. Men lad os lige se, hvordan det kan lade sig gøre. Så derfor så har jeg klippet fokus. Nå, så derfor har jeg klippet det gule af, og så har jeg presset den sammen selv. Og så har jeg loddekolben, der varmer her, og så lodder det altså lige fast. Og så trækker jeg det her krympeflex over og varmer det. Det er altså det, der duer allerbedst. Og så ser det færdige resultat altså sådan her ud. Nu håber jeg, det kan fokus. Her har vi så det færdige resultat. Det falder i hvert fald ikke nogen vej. Det er helt sikkert. Vi skal jo til at spænde bundproppen. Og det betyder jo, at båden skal i vandet. Så det bliver fedt. Vi skal altså lige have koblet strømmen fra os. Nå, så fik jeg lige opkaldet, at om 2 timer kommer han og tager flybaryard væk fra mig. Så skal den i vandet. Så håber jeg alt, hvad jeg har gjort, at det er i orden, så min far han ikke kommer efter mig. Men wow, tænk engang, det her det er sket. Det er jo helt vanvittigt. Flybaryard skal i vandet. Wow. Vi til en bro. Nu er jeg meget spændt på at se, om flybaryard den rammer. Jeg får det helt dårligt, bare det, jeg siger det. Kan den være der? Nej, den er altså høj. Hvad siger du? Hvad siger du? Åh, ja, den gik under. Fyha! Så er vi lige i gang med at aflevere flybaryard, og deroppe, der var sådan en kæmpe flybaryhelikopter. Det må være et tegn. Så afleverer vi flybaryard, og så tror jeg, at den der helikopter, der fløj derop, den skal vi have.
Så flyber jeg i vandet. Der er den glade ejer. Her flyber jeg i vandet. Og lige tage en svømmetur. Så tænkte jeg ikke, det gik som planlagt. Men sådan er det. Den glade nye ejer. Kæft. Flyber jeg der i gang. Ja, så er vi i gang. Min far er glad. Båden er kommet i vandet. Den er tæt, så jeg har gjort mit arbejde ordentligt, så alle er glade. Hvor er det fantastisk at sidde her. Det er helt åndssvagt at tænke på, mand. Altså, med 3 års arbejde, så ender jeg med at sælge den. Nå, det er en anden ting. Det er lige meget. Det tæller ikke lige nu. Jeg kan sikkert godt låne den. Min far er her ikke. Sådan er det. Jeg har godt sindssygt, mand. Jeg havde lige nogle problemer med, at den ikke kunne starte. Af en eller anden årsag. Jeg har godt nok skiftet benzinslanger lidt, så vi blev trukket herud, og det var ved at ende galt. Så jeg må springe i vandet og svømme hen om en stolpe med et ræb, så vi ikke drev væk. Men vi kom ind og ligge her, og så fik jeg sat det hele til igen, og så startede med det samme. Det er typisk. Så vi har faktisk ikke været ude at sejle i den selv med egen motor. Vi har betrukket nogle andre, så vi har sejlet. Det er det vigtigste. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige der. Det er helt vanvittigt. Mohammed sidder her og drikker også og er helt op at køre over. Det her, det kunne lade sig gøre. Ja, det var en ren gyser at køre efter den på vej på motorvejen, for der var godt nok ikke meget plads. Ej, det der, hvor han hejser den op. Nej, og ja, den op at flyve, det vender jeg mig aldrig til at se. Jeg tænker, jeg skal have en større båd på et tidspunkt, så bliver det endnu vildere. Nej, det ved jeg ikke. Nu må vi lige se. Jeg skal lige være rig først. Og det der med, det skulle være om 14 dage. Det er jeg jo ikke blevet nu. Jeg ved, jeg må have gjort et eller andet. Der er noget, jeg har glemt. Ja, lige nu kommer familien herud og ser den også. De kan se den i vandet for første gang nogensinde. Og så tager vi hjem igen. Jeg er mega træt. Hold kæft en dag, mand. Men fedt.